Søren Axelsen, du er godsforvalter her på Lenskov. Kan du fortælle, hvad det er, I er ude at køre i dag? Ja, vi er ude at køre i Rysvinge. En sort, der hedder Trophy. Og det er en sort, vi har lige knap 60 hektar af. Og det ser egentlig ud, som om den giver rimelig godt. Er det overraskende fra? Nej, altså jeg har jo selvfølgelig holdt øje med den hele vækstsæsonen igennem, og den har egentlig klaret sig rimelig godt. Nu er frø ikke det værste med tørken, men jeg har da egentlig ikke forventet, at den giver som den her, og jeg kan se, at den giver. Det har jeg her faktisk ikke. I har ikke fået særlig meget vand på de her kanter, vi er på Sydfyn. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvor lidt vand I egentlig har fået i den sidste halvanden måneds tid? Ja, altså det er 14 dage siden, vi fik 19,5 mm, og så har vi ikke fået vand siden 5. maj. Der fik vi over to dage 34 mm, og ellers har vi roligt fået vand. Nu her de næste par uger, der lå de tørvejr og så videre, hvilken strategi ligger I omkring jeres frøhøst nu? Jamen altså alt det, vi overhovedet kan høste færdigt, det gør vi selvfølgelig, der er klar. Og morgen skårlægger vi lige hundegræs i dag også. Og har skrålagt ingen rapgræs de sidste par dage her. Og lige så snart det har ligget og vejret længe nok, så går vi jo i gang med det. Og så tror jeg egentlig, at spinaten er ved at være klar, så jeg forventer egentlig, at det kører ud i en kører nu. Og så, altså alle vores frømarker plejer vi jo at gå i gang med at pusse hele i bunden lige efter høst, og det kan vi ikke i år på grund af tørke, altså der vil gå ild i markerne, så derfor bliver vi nødt til lige at holde og vente på. Regnvejr. Det er en andenårsmark, I kører i her lige bagved dig. Hvad skal der ske med den nu her, når I er færdige her? Jamen, den skal egentlig rykkes op nu her, og så skal der efterafgrøde i. Og så er det egentlig meningen, der skal spinat i den til næste år.